Okay guys, vi er i Netto lige nu, og vi glemte lidt at filme, at vi tog i Netto. Men hvad datoen? Det ved jeg faktisk ikke. Det er den 28. juni. 28. juni, og vi skal... Filmer vi også i morgen? Ikke måske. Jamen, det er ikke måske. Nej, det er fint nok. Måske noget i morgen. Noget i morgen. Skal du have noget? Ja. Er det meget kamp at købe noget mere? Nej. Jeg har både blå og langt. Der er også strip på her. Jeg kan se, om jeg har noget mere. Ej, jeg kunne godt sådan her meget bruge. Nej, nu har jeg søndag. Hej. Sig hvad? Det er lidt, jeg havde bare filmet for mig selv. Ja, nu tager vi. Guys, vi er i... Nej, anyway. Her på McDonald's. Vent lige 2 stik. McDonald's. Der er ikke så meget. Vi har fået en menu. Ja. Der er bacon! Okay guys, lige nu er vi i Record. Record, og vi er i gang med at kigge på en hel masse DVD'er, og jeg tror, der har været, vi kigger på det alt for lang tid. Jeg sådan overvejer lidt, fordi jeg kender 2 af deres album, men jeg kender ikke det her album. Så bare gør det. Kom ind. Plus 3, jeg har bestilt. Det er 10. Det er godt til. Det er en meget chilleren vlog. Du er begyndt. Hej guys! Vi kommer hjem fra Strøget, Ja. og vi har købt noget ud over nogle CD'er. Vi ser egentlig, hvad for nogle vi har købt. Nå, jo, ja. Jeg tror, jeg satte en af dem tilbage. Det kan jeg ikke huske, om jeg gjorde. Nå, men jeg har i hvert fald... Hall Time. Kaiser Chiefs. Jeg kender nogle af deres sange, og sådan en af sangene fra det album, men jeg kan godt lide den. Libertines, Love Them, Kale albumet. Killers, kender 2 af deres album, jeg kender slet ikke det her album. Men jeg lytter til dem. Supergrass, jeg kender en af sangene fra det her album. Ej, hallo guys, jeg har fucking hvide næsehår. Vis den lige. Nej, okay, man kan ikke se det. Det var sådan vidt, og sådan under træning, jeg troede bare, hun havde virkelig lang næsehår. Der er bare sådan en eller anden gruppe helt hvid. Ups. One day. Er du med, jeg vil sige? Nej, har du noget at sige? Nej, det skal være sådan her. Lige nu har vi filmet den her. Skal du filme? Vil du holde den? Vi stiller den bare her. Vi går på sådan Ome lige nu. Og sådan, jeg tænker, vi sådan kommer til at opdele, hvor mange gange vi bliver flashet. Ja, og indtil videre er den på... 2. Og så var der 2 andre, der sådan lod, men vi blev ikke flashet, men de sådan hentede til det, at de ville gøre det. Ja. Ja, vi opdater igen sådan senere. Okay guys, vi er blevet flashet en gang til. Jeg kan ikke rigtig helt, jeg kan ikke huske, hvor mange gange det er. Så. 3. Ja, nej, det er jo ikke 3. Det har vi igen. Men halløj. Jamen, det bliver snart den 4. gang, eller næste gang, kan jeg godt mærke. Er det ikke enige om, det er 4 gange nu? Jeg ved ikke. Men det er dig igen! Vi glemte lige det der med Ome, men fuck Jeg det. tror, vi bliver Hvor skal det være henne? Anyways. Vi skal lave drinks. Og så har vi også noget Fancy Candy. Så jeg tænker, vi prøver bare lige sådan... Jeg drikker den. Ja. Men jeg kan godt lige sådan drikker, og så tager jeg noget efter. Ja. Spændende. Hvor meget tager vi? Det ved jeg ikke, sådan et shot. Ja, hvor meget shot? Sådan. Det er ikke særlig meget mere. Ej, kom lige ind i kameraet. I'm scared. Og nu vi ser den. Og så arm rundt om, og så... Nej, okay, 3. Nej, men jeg kan jo ikke. Skal du ned? 3, 2, 1. Det var ikke så slemt. Jeg har hækket hele dagen. Nu jeg tager resten. Tog du ikke det hele? Fuck. Light work. Ej, hvor er det vemmel, det der. Altså sådan, det var ikke så slemt. Der Der har været nogen, der er slemmere. Ej, den jeg lavede med liv, det var fandme vem. Altså, den kom op igen. Ja, vi lavede sådan en virkelig mærkelig blanding. Ej, jeg skal have det op i min... Ej, jeg blander faktisk kun i. Gør det. Så ser vi, om det smager godt. Det var det meget. Det smager fint. Hvad smager? Det smager sgu fucking godt. Okay, godt.
Eftersmagen er lidt spøjs. Okay, det smager sgu da fint nok. Hvad fuck? Light work. No reaction. Jeg kan næsten ikke smage det. Undskyld. Vi bondede sygt meget på Ume. Der var med Mathias. Ja, så I startede med at mobbe mig, og så mobber vi dig. Det var fordi, vi sagde, sådan, at vi var søskende, men jeg var sådan adopteret, ikke også? Og så er det, vi startede med at mobbe hende, fordi hun var ginger og sådan noget. Og så blev Lisa ved med at sige sådan, min bror og min mor. Og så... Ja, så blev jeg mobbet med det. Mathias var ret chilleren. Hvad er det Mathias nu? I ain't got no panties on. Ej, skal vi lave den nu? Okay, så matcher vi os. Okay, vent lige. Skal jeg lige lave noget sejt, okay? Hvis jeg kan finde ud af at redigere det, er du klar? Endelig resultat er her. Panties off on the dance floor. I ain't got no panties on, ain't got no panties on, I ain't got no panties on the dance floor. I ain't got no panties on, ain't got no panties on, I ain't got no panties on the dance floor. Det var virkelig sejt. Det var virkelig kikset, hvis det virker. Nej. Det virker bare roligt. Det virker bare roligt. Okay guys, okay, prøv at se. For skygge. Nej, okay. Det er 1:30 lige nu, tror jeg. Det tror jeg også, sådan, Ja. sådan cirka vi er over. Prøv at se. Søen er så flot lige nu. Der mosekonen kommer frem lige om lidt. Nej. Hej! Men sådan, vi er lige nu pt. ud og gå en tur ved søen. Og alarmen gik ikke. Nej. Nå, det er faktisk ret nice. Du kan bare gå ud med det tøj, det er rimelig nice. Det kan jeg bare ikke. Det Så- er ret refreshing, og det er ikke engang særlig koldt. Nej, det er ikke engang. Sådan, jeg har virkelig Jeg er lidt sjovt på. Jeg har sådan virkelig tyndt tøj på. Og sådan, jeg fryser ikke. Men ja. Ej, no. Hej vloggen. Det er lige nu, ikke også? Vi skal ned og finde noget morgenmad. Vi har allerede så kigget på det matcher faktisk. Ja, twins. What have you been? Nå, vi skal i hvert fald gå sådan noget 10:30, tror jeg. Nej. Jo. Nej, det er der, vores tog går. 10 minutter over 10. Ja, der er omkring. Hvad vil du have? Mo. Hvad er klokken? Okay, vi skal gå om 2 timer. En time. Hvad vil du have? Hvad vil du have? Jeg ved ikke, hvad du vil have. Jeg spørger dig. Jeg spurgte først. Det er dit hus. Du er gæst. Bro. Vil du have en mælk? Men hvorfor har I ikke noget banan? Fordi vi ikke har banan. Det skulle da sygt mærkeligt, at I ikke har nogen bananer. Sorry. For mig. Nej, undskyld. Okay. Har du lyst til havregryn? Sure. Eller rører ikke? Jeg tror, jeg starter på. Du starter med havregryn. Det ser jeg mere mere sulten. Okay. Fuck, jeg var kvalme. Det er virkelig blot, det her. Hvad mener du? Hvad Ja. mener du på min havregryn? Nej. Altså, Ej, det er mit yndlingskort, det der. Hvorfor hætter du på min havregryn? Hvorfor sådan nogle store sider? skal man tage de små, hvis det er. Hvad er det her? Jeg har sådan en stor mund, altså. Brother, det betyder ikke, du skal have en lille ske. Jeg vil gerne have en lille ske. Du behøver ikke. Ej, der er en lille boble på. Får du simpelthen ikke noget? Jeg tror, du skulle sætte mig med. Det skulle jeg også. Hvorfor er jeres havregryn så lille? Det er fordi, det er ikke sådan fint og godt og sådan noget. Man kan sgu da ikke have fint havregryn, så er det jo pulver. Nej, så er det mere fint i det grove. Ej, det er jo mindre, kom jeg juice på min havregryn. Fuck, hvor stilet. Det smager faktisk sygt godt. Nå, sygt, ja. Hvor meget vil du have? Hvor meget vil du have? Hvor meget vil jeg have? Skål. Ja, prøv.